hold. Navnet er Team Mission. Det er os, der aldrig går kold, sagde den. Vi træner både dag og nat, og målet det satte nemme klart. Ned til turen. Er vi klar? Ja! Yes! Ja! Det er i dag, drenge bliver til mænd, ikke? Ja, det kan jeg. Så ud på ruten, drenge, ikke? Jo. Så... Jamen, det er fordi, den her... Er vi lige har vi en kabeltog? Kan du komme med en Flemming Let kommentar? Ja, Flemming Let. Ja, Jørgen Let. Det er dejligt. Flemming Let. Det skulle da også være træsken med. Vi har lige snakket om, at det er hele vejen. Det er sindssygt hårdt, det er for dig, Nikolaj. Hvad hedder det? Vi er nogen, der har ambition om, at vi godt vil prøve at køre tis, som de gør i Tour de France. Er der nogle fif der? Kræver det en lang, stor pik, eller hvad? Ja, så det tørre, drenge. Ja. Så det er jo det. Har du prøvet det? Et fif, det er at gøre det på en cykel, der ikke er ens egen, for den bliver fuld af pis, når I... Gør den det? og cykelbukser, som heller ikke er ens egen. Det har jeg begge to. Allerede. Video-relation. Jeg er faktisk gerne have chokolade, jeg er sulten. Og sådan, han siger, at man skal altid huske at spise. Du spiser det, du tror, du skal spise. Det er rundetræet. Det er rundetræet. Kan vi ikke lige få et fif? Hvor ligger I jeres kugler og pik henne nede i de her bukser? Men altså, det ligger sådan foran. Ja. Pikhylster. Tag fat i det hele om bagved her. Giv sådan op foran. Ja. Så bare med sig her. Jeg lægger det også opad. Ja. Jeg har lagt min helt Lige til siden, men så gør sådan der. Så bliver den fandme kold ud enden. Koldt på top. Nå, lad os komme videre. Jeg får først min pik tilbage. Vi har jo vendt siden. Har du også lige smurt rundt i kransen? Lige med anus. Det er Carsten Lyde, han faktisk lige sprit rundt i kanten, som ligger her. Sidder lige og nusser lidt højde. Ja, nusse. Du kan ikke sige, at du har pusset vaseline på, uden lige at trække forhuden frem og tilbage et par gange. Nej. Det kan jeg altså ikke lade sig gøre. Ja, ellers. Hvor skal den holde? Jeg tror, den er død. Jeg tror også, den er død. Lige streg. Ja, bare. Cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Mission. Det er os, der aldrig går kold, sagde den. Vi træner både dag og nat, og målet det satte nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu fra Hammel. Og bimlen det kejsegrad af sprinter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have bagjo ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Sejler og Ulrik og Armstrong, ja, de skal have bagjo. Frankrig scene, stærk som få og aldrig svinde. Jysk er sind, men verdensmand. Ingen er så god som han. Han er størst på top og tinde. Ved det selv, at han kan vinde. Tanken klar, planen stram. Ingen er så sej som ham. Jeg stod der, og jeg